En kvalkampe for Ungarn. Og så en Jay Spearing, der er på bænken, og Jermaine Beckford. Så det er et hold. Her hvor vi får et rigtig god afslutning af os fra Christian Nørgaard, men lige forbi mål. Igen Frederik Holst der på bolden, så lader den ind mod Johan Mander. Et godt hovedstød, men lige forbi den fjerneste stolpe. Afleveringen for Hassani, tror jeg det var. Godt lille chip af Frederik Holst, så er der masser af plads til Almander, der søger mod Makina og går 1-0 til Brøndby. Igen masser af plads ude til Frederik Holst, hvis de ser ham ude på kanten. I stedet så taber Ørnskov bolden på et farligt sted. Davis og straffespark er der dømt til Bolten. Sparker ned mod sydsiden. Han går til bolden. Og brænder. Så en bold op i dybden. En rigtig god bold. Og det skal være et nyt straffespark. Jeg tror i stedet han dømmer. Som han er lidt heldigere, ja, midt i målet, og om en spiller som Khalid Boularus bliver, der ikke været meldt noget definitivt ud om, at hans kontrakt ikke bliver forlænget. En kontrakt, der udløb efter 1 år i klubben. Lidt mindre end 1 år var det jo faktisk. Her var Nunez prøver sig med en afslutning og lige over mål, efter den bliver rettet af. Her vil have en god mulighed til Brøndby. Den kommer godt ned i Lonergan. Så det ligger lidt bedre end forrige. Det er en rigtig farlig sted at hætte den bold hen. Ørnskov, tror jeg det var. Den så ikke går ud for det. Det har nok været noget af det første, som Dougie Freedman har brugt tid på at lukke ned for. Da han har snakket med sine spillere i pausen. Nu skal lige se om lige slappe lidt af, spillerne kan få. Her, Jay Spearing læner sig op og får et rødt kort. Det er lidt voldsomt i en... Sende på bænken endnu, udover selvfølgelig Lukas Sadecki. Her hvor et Craig Davis vinder duel af frispark. Efterfølgende til Brøndby.